græd, Mikkel. Kom, kom nu, Jonathan. Du må godt lide ham. Kom, Josef, ud til ham. Han gik ud, der fik Gustav altid slik, og han passede altid på Gustav. Det var så okay. Tal sammen! Afsted, Josef. Afsted, Josef. Prøv nu at se op, der bliver ret ned bagfra og spil Jonathan. Kom nu hjem! Godt, Oscar. Kom nu hjem, Svindinge! Helle! Ud til linjen, Josef. Okay, Oscar. Jeg har set den hoppe på en anden måde. Ja, det gør han. Ja, lige præcis. Kom nu, Malte. Ikke flad kunstbane. Ja, det er. Det er godt, Malte. Bliv der. Jo. Bagved syveren. Afsted, kom nu, kom nu! Mikkel, afsted! Ja, med det lort, Mikkel. Tag det hånden og spil, indtil du kommer ud med det. Jonathan, Josef, find jeres pladser! Kom, Anders, op i feltet, kom! Og herude er Hansen! Anton! Nå så, på kassen. Fint nok, drenge! Ejby! Ejby, bare afslut den! Ej, få nu afsluttet dernede! Åh, Jonathan! Mikkel og Malte, bare skud på mål! Så skal ikke løbe den over siden, den er mållinjen. Støtte! Super! Fylder, Jo. Bare følg her, bare følg her! Godt, Anders. Godt bakke op dernede, Anders. Ryk på, Jonathan. Super! Du er jo fra ham. Afsted! Arm, dommer! Kom, ro på, ro på. Så afsted. Der er lidt ryk, lidt ryk. På den, på den, på den nu! Ole Emil! Godt, Josef! Kom, Josef, hen ud til ham! Følg med her! Du skal følge med, Josef! Se der, Josef! Det er super, det der! Fint i vejr! Har I styr på ham derinde, drenge? Nej, men du kan blive herovre med de andre til ham! Hej, jeg håber første gang. Stadig ryk på. Kom igen, så vi kan have nogen. Yes. Så må du bare gå ned i forsvaret. Ja. De skal lige vende sig til at spille på græs, kan man sige, hva'? Ja. Jeg skal ikke nogen hjemme dig, synes jeg. Nej, og det skal du vende sig til. Ja. Det, den hopper helt anderledes. Men det ser underholdende ud herfra. Det ser fuldstændig kiks ud. Ja. Malte! Hjælp ham, Anders!
Ikke den vej. Kom af. Find en værre kamp. Hans Nadleren og Ejby, kom gang. Emil, du sparker den bare ud. Kom, Svindinge, find jeres pladser! Jeg er klar til at løbe, Anders. Jonas, tag hele op til ham! Følg med herover. Josef, du skal lige trække ned. Du kører forsvar. Godt nok, Malte. Malte! Find en lærer. Han løber, Josef. Tæk ud! Alene! Alene, der er højt! Tid, ikke? Kom, Anders. Er det ikke langt, hvor vi er feltet? Eller? Godt, Malte. Bliv der, Malte. Kom afsted! Bro, du tager ned sammen med Emil. Det er vores kamp. Op og hjælp ham. Godt, Malte. Super. Og det er ligesom meget straffe dernede, som var frispark. Josef. Godt nok. Vindingen, jeg må godt sætte jer igennem. Mathias! Tag ud og gør spil, bare.
Spilletvindinge. Kom så på lige dæk af. Godt Emil. Kom igen Emil. Få så lige fat igen, Svindinge. Godt skærme, Josef. Bare løb, Oscar. Super. Josef, du bliver tilbage. Kom igen. Hold det der. Good job. Ja. Jeg går helt op til ham her. Super farlig. Træk ned og send, hvad hedder de andre op. Ja, flot mål. Flot pas. Patrick og Anton og Vien, kom! Ja, fint.